indtil nu? Jamen, der er ingen tvivl om, med de fantastiske forberedelser, vi har lavet her i dag, og et langt stykke tilbage i tiden efterhånden, der bliver landstævnet 2010 i Aalborg fantastisk. Vi er ved at have styr på alle detaljerne, og jeg kan love, det bliver en stor palet af fantastiske oplevelser med til landstævnet i Aalborg. Jeg synes du helt seriøst, at møderne har foregået i den rigtige tone? Det har været en helt rigtig tone. Vi har nogenlunde været ædru, da vi startede mødet, og vi har haft rigtig god stemning igennem møderne, og jeg vil sige, at efterfølgende der formår vi, som man nok kan høre her bagved, og fejre det på behørlig vis. Christian Snerle, ja. Det betyder, at du mener, at alt ved det her landstævne det vil forløbe fuldstændig perfekt, og der vil overhovedet ikke være nogen som helst problemer. Det tror jeg, nu når jeg har været med i planlægningen, så kan jeg ikke forestille mig andet. Så du er helt sikker på, at der ikke vil være nogen som helst problemer, og du er sikker på, at vi i Aalborg har styr på alt? Jamen altså, der vil jeg selvfølgelig påpege, at hvis det skulle ske, at der er noget, der går galt, så er jeg jo selvfølgelig kun observatørudvalget, og så er det jo LSU's ansvar, ikke mit.